Nogle gange hvis man fucker op, så er det vores fejl der bliver guldkornene. Det vil sige, hvis der er to mennesker der spiller en scene og den ene han måske glemmer hvad han skal sige, så er det noget der skaber dynamik, intensitet i scenen. Det er noget der gør publikum nysgerrig fordi så kan de se, hvor organisk, at øjeblikket udspiller sig. Så i stedet for at banke dig selv i hovedet ved at tænke, ah, fuck, nu fuckede den her audition op, eller nu fuckede den her scene op, så prøv at vente om og sige, jeg gik ind og lavede noget, der var organisk, jeg var til stede, og jeg kørte videre. Det er det, folk ikke de kan huske. God aften derude.